Thomas fra HF Marine, vi står her med et lidt træt tikdæk. Og hvad vil du gøre ved det? Det vi plejer at anbefale vores kunder på rådgivningen på det, det er egentlig, at til at starte med, skal man selvfølgelig finde ud af, om der er tik nok tilbage. Hvis det Hvor er. Meget skal der være? Ja, vi vil jo gerne have omkring en 4-5 mm som minimum i fugerne. For ellers så... Ellers så begynder der at være for tynd tik på. Så skal det af. Så skal det af, og der kan være flere forskellige grunde til, at man vælger at pille det af. Men man skal som regel være sikker på, at går man hen og renoverer et tikdæk, tager fugerne op og putter ny fugemasse i, jamen man skal være sikker på, at man ikke spilder sine penge der, så der skal selvfølgelig være en god overrække og levetid på det fremadrettet. Og det vi først anbefaler, det er egentlig at slive det hele med en excentersliver, sådan så at man får rettet dækket pænt af, det vil sige, at vi ikke har noget vand, der ligger sig i det, hvis det har meget slidt ned i, eller har været vasket forkert. Og hvad er det også, du opdager, når du sliber det, sagde du til mig før? Når vi begynder at slibe dem, så opdager vi jo, hvor... Så kommer fejlene frem? Fejlene kommer op med skruehuller, det vil sige, at propperne kommer op. Så ved man nogenlunde, hvor mange propper skal der skiftes, skal skruerne dybere i, det vil sige, at man skruer skruerne op. Så det giver overblik? Ja, for giver et større overblik over, om det trænger til, om det er det hele taget værd at arbejde videre på. Men nu siger vi, det er værd at arbejde på det her, selvom det er lige på grænsen. Det er lige på grænsen, det her. Men der, hvor vi egentlig starter, det er at slive det en gang, sådan så at vi får det lavet. Og hvad var det korn, du slet med der? Hvor meget var det? Det er en korn 40. Okay. Og det er egentlig kun lige en lille slivning. For man vil altid slive så lidt som muligt, men for lige at være sikker på, at det bliver jævnt og fint, så igen, så får man en idé om, at plankerne er slidt helt ned, eller der er tykkelse nok tilbage til tikken. Ja. Så det vi gerne vil, det er, at som de her, de er begyndt at slippe på kanterne. Ja, det kan man godt se. Og der er jo der er lidt forskellige muligheder på at tage op. Fordybning. Det er, at man tager sin hobbykniv og får skåret kanterne her henad. Og være sikker på, at vi ikke kommer ind i træet, sådan så at man ikke laver alt for meget hakker i det. Så du skærer den fri der? Skærer den fri her. Så har vi sådan en, som er vores weaving hook her, som vi noget, kan købe hernede, kunne jeg forstå. Ja, det er det. Til at trække det op med. Til at komme ned og få trukken dem fri. Ja. Der skal bruges kræfter der. Der skal bruges lidt kræfter til at komme ned og få ordentligt fat i det. Et alternativ, hvis man har et rigtig stort projekt, der måske er helt dækket, jamen så er vi over i noget elværktøj, og den her lille fræser her, jamen den kan vi, har vi en der lille, sidder en... der sidder en lille pin i her, som også er noget vi har til det specielt, som kører ned og egentlig får kørt fugen op, får løsnet fugen på kanterne. Og det var noget mere effektivt, kunne man se. Forholdsvis effektiv måde, uden at komme ud i kanterne på træet, og stadigvæk reefing-hooken her, som kan komme ned og tage det sidste. Hvad koster sådan et apparat der, eller maskine? Den ligger omkring et par tusind kroner, men vi har den som udlejning også, så vil man leje det en dag eller to, så er det også en mulighed. Ja. Ja, så tager du videre der, ja.
Og grunden til, at det selvfølgelig er så vigtigt, det vil godt være et dumt spørgsmål, det er selvfølgelig, at der ikke må slippe fugt ned. Det er vel det, det hele går ud på, ikke? Det er jo for, at vi ikke skal have noget fugtig hernede, og også at træet kan arbejde samtidig. Så det er jo en ting, at man vil have det her tigtræ, for at hvad kan man sige, det er lidt mere eksplosivt, og når man går på det. Det som vi så har, når man har fået det hele op, så har vi en slipklods som den her, som man kan gå ind og få. Noget, I også sælger hernede på. Det er også noget, vi sælger hernede. På Østmarien hernede, ja. Slipklodsen hjælper os til at få slebet kanterne, sådan så at vi kommer ind til rent træ igen, og sådan så man får en bedre vedhæftning til den nye fugemas. Det er meget groft sandpapir, det er det, ikke? Det er også en korn 36, ja. Sådan så at man kommer ind og får det gamle væk. Hvis nu der ikke er så meget tik tilbage, eller så meget plads til nøgmassen, hvor man vil have fugen i, jamen så har vi lidt jern, vi sætter i maskinen her, for at kan komme dybere i også. Ja. Men også for at få en ens fugebredde hele vejen igennem. Så måske at nogle steder er den rigtig smal, de næsten rører hinanden, og andre steder så er der masser af plads. Men altså, du vil sige, som privat kan du godt gå i krig med sådan noget her? Hvis man har lidt håndlag for det, ja, så ja. Er der rigtig mange af vores kunder, som egentlig går i gang med det, for der er rigtig mange timer i det. Ja. Alternativet er selvfølgelig at lade et professionelt værft tage over også, hvis man ikke selv kan have tid til at komme i gang. Men ellers maskinen her, hvis vi vil længere i, så har vi de her forskellige lande, vi kører med, som vi lige kan prøve at vise os. Hvis man vil dybere i, sådan så man er sikker på, at man har noget mere levetid på tigdækket. Så der er nogle genveje. Ja, det er der. Har I mange spørgsmål her på HF Marine? Er der nogen, der ringer til jer en gang imellem? Eller skriver til jer? Vi har selvfølgelig rigtig meget fra de professionelle forværfterne også, som kontakter os, men vi har også rigtig meget til private. Så det må man altså godt. Tips og tricks og i forhold til vedligeholdelsen af tigdækket. Og det kan også godt være cleaner og hvordan det skal slives og vedligeholdes. Så det er en stor del af foråret. Ja. Så skruer du den på. For at få lidt afstand. Det er for, at vi er sikre på, at vi kan følge de eksisterende retning på fugerne igennem hele dækket. Men er der mange spørgsmål om tigdæk så? Der er rigtig meget. Bådene bliver ældre og ældre, og dækkene bliver mere og mere slidt. Hvis nu dækket er så slidt, så man kan sige, det kan ikke rigtig svare sig, eller det er rigtig utæt, man bliver nødt til at have, man ikke kan finde, hvor kommer vandet ind. I alle de skruer, det er skruet fast med, så er der jo kun et der at afmontere her helt dækket. Fået det renset af og fået det slebet, få sparet alle hullerne ud, efter alle skruerne dækket har været skruet fast med. Og derefter så er det en maling og en skridsikker maling, man påfører i stedet for. Så der er altså håb forude? Det er et billigt alternativ end at lægge ny tik på, ja, på det hele. Men har I også kurser i det her? Vi har lidt. Jeg har i hvert fald mange kurser. Vi har kurser en gang om året i forhold til den daglige brug af epoxien, vores vestsystem, hvor vi også kommer igennem sådan noget som det her. Og i det hele taget, hvad folk har, privatfolkene har, ønsker og spørgsmål og projekter, de skal i gang med, noget vi vender på de her kurser. Og det er jo så det her, I bruger til. Ja, hvad er det egentlig, I bruger som memle eller som. Jamen det vi bruger, det er, at vi bruger en SIS 440, som er en fuma, som er primofri. Det vil sige, at man skal ikke prime først, man er egentlig klar til at
når man har renset fugerne op og kører i direkte med fugemassen. Og nu sker der hvad? Det som vi gør her, det er at den her den kan styre i den styrer sig selv her ned igennem. Så den forreste del finder vej selv. Ja. Og når fræserjern kommer i, der så er sådan en en plovagtig noget. Ja, sådan. Skal lige justeres. Lyt nok. Ja. Lidt stærkere. Så går det lidt stærkere, og så pludselig man får en ens fugebredde hele vejen igennem, sådan så at dækket bliver fint igen, når man har fuget det. Ja. Når man har fræseren i, så kører man lige med klodsen igen, og lige være sikker på, at man får åbnet kanterne op, sådan så at vi har vedhæftning til det eksisterende træ. Ja. Når vi har slebet det hele, jamen, så skal vi egentlig have det pustet rent, og så skal vi have det affættet. Det vil sige, at så tager vi en spartel lige med noget aceton på, sådan så at det bliver helt. At man er sikker på, at man får alt skidt og snavsen væk. Ja. Men det er også en af de ting, som er beskrevet rigtig godt i vores gør-det-selv-guide på, og på alle værktøjet og på fugemassen her. Ja, så har du lige et trick der igen. Der skulle du måske have handsker på det. Ja, meget klogt. Og så kan du lægge fugen i. Så kan man lægge fugen i. Ja. Vi anbefaler også, at man kører en tape i bunden. Og grunden til, at man putter tapen i på et gammelt eksisterende dæk, det er, at vi vil gerne sikre os, at vi kun har vedhæftning på de to af kanterne, og ikke ned i bunden, sådan så at plankerne kan bevæge sig. Ja. Uden at fugen går i stykker. Så. Og der er to muligheder. Det er, at man har nogle store pølser, som man har fugemasse i, og alternativ er det mindre patroner, men er det større projekt, så er det sådan noget som det her, der er mest effektivt. Og det er noget, I sælger, noget I lejer ud også? Eller, det er det ikke? Ja, det er noget, vi sælger. Vi har den som salg, og muligvis også som noget udlejning. Og hvad koster sådan en? Den cirka ligger omkring en 1600-1700 kroner for sådan en på luft, som altid virker. Så er det noget, man kan købe sammen på havnen måske, nogen kunne gå sammen om. Det er jo en mulighed i hvert fald. Der er jo også mange, hvad kan man sige, tømmervirksomheder, som kører med det store værktøj her, så har man nogen, som er håndværker i familien, så er det også mulighed. Og så kommer vi til slutningen. Så sådan en dæk, der kan godt gå et par dage med det. Der går nogle timer med det. Alt efter, hvor god man er. Ja. Vi har sådan en, ikke at det altid er nødvendigt, men vi har sådan en lille applikator, man kan montere her på spidsen af patronen, som gør, at man faktisk minimerer sin fugemasse. Spildet på fugemassen bliver mindre ved brug af sådan en her. Og det giver rigtig god mening på et lidt større projekt. Ja.
Så er man klar til at lægge fugen. Og det var smart, at man lige kan sætte den ned der, så den bliver styret. Så bliver den styret, det hænder jeg. Det der så sker, det er, at... Ja. Når man kører her, så får man presset det ordentligt i bund. Samtidig med, så er der lidt på toppen, sådan så hvis det er, at det synker, jamen så har man sikker på, at man har nok der. Det kan da være forholdsvis stærkt. Og det, der er fordelen her, det er, at vi har en jævn fugning hele vejen. Ja. Altså, det bliver fyldt med samme masse, kan man sige. Ja, det gør det. Ja. Og så skal det bare fjernes resten. Så lader man det egentlig bare være, som det er nu. Og når det er tørt, et par dage efter det er tørt, så tager man et skarpt stemmejern og skraber resten væk. Sådan så, at man egentlig er klar til at slive dækket igen. Men det er vigtigt, at der er rigeligt på toppen her, sådan så når det synker, at man er sikker på, at man har nok. Ja, det overrasker mig lidt, at der er så meget faktisk. Ja. Der skal man altså ikke være fedtet. Nej. Normalvis, hvis vi havde kørt det med en traditionel patron uden applikatoren på, så ville man tage en spartel, og så ville man køre med sin spartel her, og med SDI, sådan så at man stadigvæk sørger for, at man har en lille pølse, der kommer ud foroven. Men her får man en masse spild på kanterne i stedet for. Ja, det kan jeg godt se.